Hvad er Assistenskirkegården for et sted? Altså, Assistenskirkegården er jo et ganske særligt sted, fordi den rummer en masse kulturhistorie. Og så har den også tre ligeværdige funktioner. Den er park, museum og så et sted, hvor man stadigvæk kan blive begravet. Så i sig selv er det jo interessant. Og så er det også et sted, som rummer, kan man sige, den abstrakte slægtshistorie, vores de, der har dannet det samfund, vi har i dag. Om det så er forfatter og tænker, eller om det nu er virksomhedsgrundlægger. Så når man går en tur hen over kirkegården, så går man i bogstaveligste forstand en tur igennem historien. Og kulturelt formidlingscenter, hvilken rolle har det så her på Nørrebro? Altså, vi er jo det, som er et videnspædagogisk aktivitetscenter. Så det vil sige, at vi gør det, som eksperimentaret og Savnlandet leger gør, at man prøver at formidle svært tilgængeligt stof på en involverende måde. Så hos os kan man få noget at vide om liv og død og eksistens, og om nogle af de mange mennesker, som ligger begravet her på kirkegården. Mm. Og der er vi jo rigtig, rigtig heldige, fordi alle guldalderpersonlighederne ligger her jo. Og det er fordi, at fra 1805 og så frem til Vesterkirkegård kommer i 1880'erne, så var der ikke nogen andre steder, man kan blive lagt. Så vi har dem jo alle sammen. Søren Kirkegaard og H.C. Andersen og hvem det nu ellers måtte være. Så der er også nogle rigtig gode folk at formidle. Og de tanker, de har gjort sig om, hvad er det for et liv, man har at leve. Så vi bruger kirkegården, det er, at man står på kanten af døden, til netop at have fokus på, hvad er det gode liv. Ja. Og det er også derfor, at vi kalder vores skoletjeneste for etisk værksted for børn og unge. Hvor vi sådan prøver også at have den herredømmefri samtale. Der er jo ikke nogen, der ved, hvad der sker, når vi dør. Altså det, som Abdullah mener, og det, som den lille Laura mener, kan jo være lige godt. Mm. Men at man netop har nogle steder at kunne tale om den slags ting. Og når det handler om børn, så er de jo voldsomt konkrete. Fordi døden har jo været tabuiseret. Det er der ikke så meget mere, fordi nu har der været lidt mere fokus på det. Men det her med, at det er den voldsomme og pludselige død, som man har fokus på. Men det her med, at døden er et vilkår, at vi alle sammen fra den dag, man bliver født, arbejder sig hen imod, at man skal dø. Det er jo sådan en lidt svær ting at have med at gøre. Men man er selvfølgelig nødt til at kunne sætte ord på det. Og det er det, som vi tilbyder i det etiske værksted, at man sådan kan snakke om de ting. Jeg læste, der var op til 11.000 på besøg hvert år. 11-12.000 børn, og nogle 30.000 besøgende alt i alt. Så mange af dem er jo besøgende i København, men kan de forholde sig til, at der ligger en assistenskirkegård, som er, som vi ser den her på Nørrebro, her midt i byen? Ja, altså kirkegården er jo fantastisk på den måde, at den filtrerer byens lyde. Så selvom vi er på sådan et meget trafikeret og meget befolket sted, så alle de mure, alle de træer, det gør jo, at der faktisk er en stilhed herinde, så man kan undre sig over, at den pulserende by lige er derude. Og så er det jo også sådan, at denne her mur, der er imellem kirkegården og resten af samfundet derude, altså det spejler jo netop sådan den der grænseflade, og der er jo dengang, der var graffiti, nu er der jo en politik om, at det bryder man sig ikke om, så derfor gør man meget ud af at få den væk med det samme. Men der har jo været sådan nogle sjove kommentarer til det, der foregår i byen. Blandt andet var der på et tidspunkt en, der under ungdomshusdemonstrationerne, hvor der står, her genhuser vi de rige. Og det passer jo ikke helt, fordi de fattige ligger her også. Men det var jo sådan ligesom en kommentar til, at her kan man ligge og hygge sig, men der var andre, der manglede et sted at hygge sig. Så sådan kommer der hele tiden kommentarer. Og så har vi jo så også haft rigtig meget politiopbud, og hvad der nu ellers har været, og betjente til hest og sådan noget. Altså det er jo sådan en spejling af, hvad er det lige præcis, der foregår i byen. Men selvom der har været uroligheder og ting og sager, så er det jo stadigvæk sådan et fredeligt sted. Mm. Ja, du fortalte om, at hvor man skulle tro, at lokalbrugerne bruger parken på en anden måde i dag, så fortæller du, at sådan har det egentlig altid været lidt. Ja, altså det her med, at nogen undrer sig over, at der sidder nogen med en kasse bajer og en melon, hvor man stikker sine chillumpiber ned og sådan noget, at der er lidt gang i den på kirkegården. Altså det er der nogen, der tænker, det må være nye foretægelser, men det er det faktisk ikke. Fordi dengang, hvor den her kirkegård lå langt, langt ude for byens volde, og man skulle have en madkur med for at komme herud, så var graverne praktiske folk og solgte søde snapse og tevand. Så i 1805 kom der faktisk forbud mod sang og dans på kirkegården, fordi det var lidt for meget gang i den. Ja. Og så har det jo også været, altså i byens historie, da byen lå og puttede sig bag ved voldene i sin middelalderudstrækning, så var Nørreport sådan den uartige port. Det var der, hvor de sidste nattegængere kunne blive lukket ind igennem.
Og det var så også der, hvor at ligene gik ud igennem. Så det har ligesom været sådan en lidt særlig port mod nord. Jeg har taget en indgangsgrill med i dag. Er det en, jeg må tænde herovre? Altså, engangsgrill er jo ikke det allersmarteste. Altså, vi havde netop forleden aften en hjemløs, der havde lige havde samlet sig lidt brænde og fundet sig en rest fra en lysskak, som han var ved at lave sådan noget mad på. Og man skal jo passe rigtig meget på, fordi der er mange tørre blade, og der er heller ikke noget med, at man bare lader alt det her glødende kul ligge, når der kommer børn og hunde og sådan noget. Så det synes jeg ikke er nogen særlig god idé.